Hej, vi befinder os på Moesgaard Strand, og lige nu er det et meget stort vikingarrangement. Og nu skal folk opdage, at jeg også plejer at være præst i den gamle by til daglig. Det er min fri i min fritid. Okay. Ja. Og hvad er det, du holder i hånden? Det er et vikingedrikkehorn, man drikker af. Og når man drikker, skal man endelig huske, at man skal lade hornspidsen vende nedad. Sådan her. Skål. Hvis man derimod drikker, så spidsen vender opad, så kommer der en luftboble. Og når man så sænker hornet igen, så får man øllet ud over hele ansigtet. Og man skal også huske, hvis man drikker et horn, kom aldrig varme ting i det. Så den berømte vittighed med et horn til kaffen. Der var gode grunde til, at vikingerne ikke fik det. De kendte ikke kaffe, og varme drikke, det ødelægger hornet. Men inde på markedet kan man købe mange gode horn og drikke af. Så husk, køber I et, så når I drikker, lad spidsen vende nedad. Skål. Så går det. Mange tak. Og godt mark. Indtil du lader, så lader den her. Så tager du den op. Sikker. Den er hæv. Jeg sidder også der og kigger i hækket på den. Hallo, wie heißt du? Mein Name ist Friedrich. Wir machen hier eine Reenactment-Schlacht in Dänemark und da treffen zwei Seiten aufeinander und die spielen nach sportlichen Regeln und wir versuchen ein großartiges Spiel zu haben gleich. Dankeschön. Bitteschön. Hesten foran en vogn, mens i resten af Europa har man haft veje, og der har man haft brug for at have en hest, som var god til at trække vognene. Det gør man bedst med en hest, der går trav. Når hesten går tølt, ja, det er flot. Når hesten går tølt, har den et ben i jorden ad gangen, og det er en firetaktsgangart. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og vi er klar til håndheste. Håndheste bruger vi, når vi skal ride langt. Så har vi en hest ved siden til bagagen og til at skifte med undervejs. Vi bruger håndhesteridning, når vi skal træne de unge heste, så kommer de med ved siden af en erfaren hest. Og håndhesteridning bruger vi, når vores børn skal lære at ride, så kommer de op på håndhesten. Ja, det er flot. Den forreste hest går tølt. Den bæreste hest går trav.
mange grunde til at være glad for, at hesten godt tølt. Hej, hvad hedder du? Jamen, jeg hedder Emma. Kan du fortælle lidt om det her ride-up-show? Ja, det er min far, som at, der er med til at ride der, og han er også med til at planlægge noget af programmet. Og der hjælper jeg ham blandt andet til det, og hvad hedder det? Han har været fuld i gang hele ugen med at træne, og op, der var i torsdag større på hesten i 3 timer, konstancen. og der rider det rundt. Og vi rider kvadrillen. Prøv at se nogen, den danser mig ud. Prøv at se. Alle hestene har islandske navne, et gammelt nordisk vikingenavn. Det kan henføre til de gamle guder, for eksempel Thor, til en stor rød hest. Også til sagnfigurer af alle slags. Røskva og Tjalfe for eksempel, dem der blev trælle for Thor. Det kan også beskrive de egenskaber, man tror eller håber på, at hesten har eller får. Fløga betyder flue og er en hest. Kan du selv ride? Ja, jeg har selv været med til opshowet, men det her det er det største marked, og min hest er ret ny, så derfor har jeg den ikke med lige den her gang. Men næste år, så har jeg den garanteret med. Okay. Mange tak, Emma. Det kan man kalde et føl, som har overlevet svære ting tidligt i livet, eller en hest, man drømmer om, vil kunne overleve alt. Selv har jeg en hest, der hedder Bjørken min. Vi kalder hende Bjørk. Det betyder noget i retning af hende, der bjerger mig og bærer mig gennem livet. This is Irish pottery in the Viking times. For the cook fire. This one goes in the fire. And this one also. Das stellt ins Feuer, reinigt in die Glut vor allen Dingen. Each person, every person in the family had one bowl each. Yes. There was originally no glaze yeah, originally. Yeah. But because they're hanging always in the fire, is a kind of sterilizing. Right. It's not probably tasting very nice. Yeah, beer and lamb stew are horrible together. but it's not unhealthy. Yes. Right. Yeah, for vikingerne, de kunne ikke andet. Okay. Vikingerne, de kunne jo ikke lave syntetiske farver. Det ændrer farverne, så bleger det. Løg, det har det med, altså almindelige løg, de har det med, at den smukke gule farve, og så bliver den lidt brunlig, når den står i solen, og så bleger den meget, hvis den er meget i solen. Tere, minu nimi on Mari, ja ma tulen Eestist, aga ma elan Rootsis. Siin, keda ma praegu üheks päevaks hoian, on Pilgrim Falcon. Ja ta on natukene väsinud eilsest ja sellepärast ta kannab sellest mütsi peas, mis on nagu mediteerimiseks talle. Thank you.
Til venstre. Publikum vil I se, at endnu en enhed er kommet ind på marken. En enhed bestående af danske vikinger fra København. Til at sige, hvad vej det her går, om det bliver Ravn eller Bjarne, som det er nu. Det er også noget med, at de muskler, de skal øves. Så flækker man da træet med sådan en. Og for nu? Så flækker man da i træet med sådan en. Ja. Så flyver det lige igennem. Ja, det vil vi gerne vil. Jeg kan godt trække sådan en 60 plus der, men jeg har jo ikke fået mig op. Godt hjerte. Krigerne træner hele året for at være i stand til at gøre det, I ser foran jer. Det er Bjarnes mænd, der presser hårdt længst oppe mod publikum. Og nu, læg mærke til, hvad der sker ned i bunden. Den venstre flanke presser front. Come on.
Nu skal det ned i bunden. De presser hårdt. Det er Bjarnes mænd, der presser. Ved der gå hul, kan de få slået hul på Ravns linje. Serverer, de er lavet af træ. Den unge mand her, han har været med. Og det tager cirka 2 timer at lave sådan et svær. Og økserne, de er lavet med træhåndtag. Og med det her, det er i virkeligheden et gammelt transportbånd, som er skåret op med gummi. Så man kan lave nogle svær økser, som ikke er farlige, sådan forholdsvis farlige. Det er faktisk hans navn, der står på sværene med runer. Runer, det er jo det gamle nordiske alfabet, før vi fik hvad det hedder, latinske bogstaver. Og der er jo nogle 2-3 forskellige runealfabet, men det der, det er runealfabet, der hedder Futarke, kalder man det. Det oprindelige vikingealfabet.
at rejse sig! Woo!